Hej. Godt at se dig. Ja, tak og lige måde. Nå, men så du kampen i går? Ja, den med FCK. Ja, det går. Jeg synes ikke, det fanden, vi havde gang i. Det var held i år. Men det var ærgerligt den endelig lidt. Det var ikke helt fortjent, synes jeg ikke. Nå, men noget helt andet. Der er fyringsrunde på mit arbejde i morgen. Uha. Den havde vi lige sidste uge. Ja. Men jeg slap heldigvis med skrækken. Men der var en af mine bedste kollegaer, han blev fyret. Bare fordi han havde været der i kort tid. Jeg er også sådan lidt bange for at blive fyret. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, jeg bliver lige nødt til at tage den her. Ja. Kontor senere i dag. Ja, det kunne jeg godt. Hvad handler det om? Jeg skal bare lige snakke med dig om noget. Nå, okay. Så det kan du godt. Så ja. Cirka ved to tiden. Ja, det kan jeg godt. Jeg er glad for. Hej. Hej. Hej Mathias. Hej. Bare tage plads. Ja. Som du ved, så er der krisetider lige nu. Og det har vi opdaget her i bestyrelsen. Og derfor er vi blevet enige om, at der skal afskedes 5 medarbejdere. Du har været her i 5 år nu. Og du har arbejdet rigtig godt. Du har aldrig haft lange sygeperioder og sådan noget. Og det er vi selvfølgelig rigtig taknemmelige for. Men vi er blevet enige om, at... vi er nødt til at stoppe samarbejdet sammen med dig, og derfor er du afskedet fra i morgen af. Jamen, hvordan kan vi? Ja, det er noget, vi er blevet enige om, og 4 mere fra samme afdeling som dig bliver fyret senere i dag. Jeg håber, du får det godt i fremtiden, og du kan klare dig. Det var egentlig bare det, jeg ville sige. Tell you something.